Vi lever jo livet nede i følelserne. Og snart vi tænker en tanke, bang, så trigger vi en følelse, bap, skyder vi noget kemi ud i kroppen, og så begynder kroppen at reagere med spænding eller med slip. Der leves jo ikke noget liv op i hovedet. Altså det er jo bare en computer, der arbejder og udløser fornuftige programmer, så vi kan fungere bedst muligt i hverdagen. Så kroppen er sådan et blueprint på den, du er i dit sind. Men mange mennesker ligesom personificerer sig med deres tanker. Vores krop er jo en form for levende manifestation af vores sind. Og det synes jeg, Body STS, de italesætter. Den eneste tanke, vi tænker, den resonerer nede i vores kropslige system. Det er jo helt naturligt for Body STS at se tingene i en sammenhæng. Okay. Nogle spørgsmål? Så synes jeg bare, vi skal prøve dem. Yes.